I FN's 17 verdensmål italesættes den sociale bæredygtighed, den miljømæssige bæredygtighed og den økonomiske bæredygtighed. I arkitekturen handler det rigtig meget om at øge livskvaliteten og reducere for eksempel sandsynligheden for sygdom. Det handler om at reducere CO2-forbruget og mindske brugen af naturens ressourcer. Og så handler det om at fremme cirkulære forretningsmodeller. Danske arkitektvirksomheder er vant til at arbejde med bæredygtighed og dermed også skabe mere værdi i de bæredygtige valg. Som arkitektvirksomhed kan man påvirke samfundsudviklingen, og dermed kan man faktisk også arbejde målrettet med alle 17 verdensmål. Det kan man gøre på det strategiske plan, man kan gøre det i de projekter, man har, og man kan gøre det i ens egen organisation. Hvis du har lyst til at læse mere, så gå ind på danskeark.dk.